Samfundet skifter. Teknologien tager over, men hvilke konsekvenser får dette for de ældre i samfundet? Det vil vi se nærmere på nu. Og til det har jeg udregnet en statistik over nogle spørgeundersøgelser, jeg har sendt ud i Hedensted Kommune, angående ældres brug af sociale medier. Inger, hvad synes du om de ændringer, der er lavet ved blandt andet henvendelse til kommunen, som jo foregår digitalt nu, og ved andre udfordringer som netbank og post i form af mails? Jeg synes, det er svært at tage stilling til en ny form for kommunikation. Jeg ved, der er mange ud over mig selv, der har svært ved at bruge en computer. Det er specielt de ældre, som ikke har mulighed for at tage aftenkurser eller på biblioteket, der har problemer med at komme i gang med at bruge computeren. Ja. Hvad gør kommunen for at hjælpe ældre til at lære at betjene en computer? Kan I tilbyde dem en form for undervisning i hjemmet, hvis de, som Inger siger, ikke har mulighed for at tage aftenkurser eller tage på biblioteket? Ja. Vi har jo samarbejdet med IH og Ældresagen et projekt kørende, som går ud på, at de ældre de får IT-undervisning hjemme. Og det er faktisk frivillige, der underviser. Det er nogen, der ofte selv arbejder med IT, før de gik på folkepension. Det er en undervisning, der kan på 10 gange på begynderniveau, så jeg vil mene, det er en god start. Og så er det jo også hjemme, som jeg siger, fordi der er også nogen, der har det lidt svært ved det, hvis det er, at de skal være ude, og det er noget nyt og fremmed, de skal til at lære. Og sådan fik vi afrundet emnet ældres mødesteder. Jeg håber, I fik noget ud af det, og så vil jeg sige mange tak til Tina Ladefod og Inger Johansen, så for at komme her i dag og drøfte dette emne med mig. Og vi ses igen i næste uge, hvor det kommer til at handle om livet som landmand, hvor blandt andet Hans Larsen kommer i studiet og fortæller lidt om hans situation som landmand.